Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, så i stedet for den normale engelsk, så snakker jeg dansk i dag. Jeg vil bare lige prøve noget nyt, så mine venner også lige kunne høre med. Nå ja, det er ikke lige det vigtige. Så, i dag så spiller vi karate. Jeg har allerede spillet det lidt før. Jeg kan ikke engang huske min level, men jeg har taekwondo, og det er jeg godt nok pis med. Men ja. Jeg prøver lige at være lidt family friendly. Ja, så hvor skal vi gå hen? Night Vale. Fanden er Night Vale? Okay, Dallas, Frankfurt. Jo, bedre stil. Okay, tænker vi skal prøve at få spille nogle der, ja. Så først tænker jeg, at vi lige finder en eller anden kæmpe imod. Gør jeg nok lidt lettere. Hun bare lige så viser jeg lige nu. Så det der, det er min parry. Det er sådan en blok eller et eller andet. Det er det mit punch. Så har vi en break. Jeg kan vist lige left kick. Så er jeg okay. Jeg signalerer lige. Udtale. Så lad os se. Shit. Det her, det går ikke lige så godt for mig. Dammit. Vi får Rachel. Shit. Ja, jeg gør bare lige sådan lidt street world der. Jeg bare lige god idé. Så er det min episode. Shut up, man. 3 minutter, der ser vi. Prøv at lære mig sådan der. Jeg kan ikke bare ikke på computer. Men det er meget lettere. Det er så... Ja. Fuck, jeg har ingen chance her. Måske vil jeg have en chance i virkeligheden, men ikke her. Så er meget bedre på North America. All Valley. Søndag. 3 timer. Det er så freaking random. Okay, men jeg tænkte, at måske laver jeg en mere video. Måske gør jeg ikke. Men jeg laver en mere dansk video. Jeg håber, I kunne lide den. Så vi ses. Peace out.